Så er der ude i dag, der er der en pack åbning. Og det er ikke bare en helt normal pack åbning. Det er noget to spiller guldpakker og noget UCL 81 plus rated. Vi har 10 pakker hver, så vi skal egentlig bare se, om vi kan få noget godt i nogle af dem. Jeg tænker, vi starter stille og roligt ud med nogle af de her, som er to spiller guldpakker, så lad os se, om vi kan få noget godt. Vi kigger efter nogle walkouts. Der er ikke noget i den første, nej. Lad det være Mitchy. Jeg tænker bare, at vi skal have fyldt lidt rare spiller op. Det er også derfor, jeg lavede de her to spiller guldpakker, fordi jeg har brugt de fleste af mine rare spillere. Så ja, vi skal lige fylde nogle flere på. Så ja, vi leder selvfølgelig efter nogle gode nogen også, hvis der er. Der er heller ikke board eller walkout. Lad os se, hvad det kan være den næste. Lazari. Vi burde ikke få særlig mange duplicates. Vi har her, der tager vi en lille nosepack. Se om den kan gøre noget. Noget specielt. Der er ikke board eller walkout. Kedelige pakker det her indtil videre. Der kommer selvfølgelig noget lidt mere interessant, når det er de der 81 plus. Men jeg tænkte også lige, at vi også lige kunne tage nogle af de her med. Så det ikke blev en så ensidig pakkeåbning, men det blev lidt forskelligt. Så ja, to spil kunne du pakke mere. Lad os se. Ikke walkout, heller ikke board. Kom nu. Noget man kan bruge til noget. Snart. For det er lidt tørt det her. Men sådan er det jo nogle gange. Lad os prøve pakke nummer 1 med højre tommelfinger. Jeg laver no look, så det er kun jer, der kan se. Så må jeg jo håbe, at jeg kan høre, at det er bort. Det er det. Endelig, når jeg ikke kigger. Nå. Hvad man det er. Jeg ved ikke, om jeg tager at kigge igen. Jeg kigger. Thiago Silva, okay, det er faktisk fint nok. Det er faktisk ikke dårligt. Ej, jeg havde det ikke lige været Diego Carlos. Okay, Rasmus Falk. Fair nok. Nå, det var faktisk en fin nok pakke. Vi tager en pakke mere. Der er 5 pakker tilbage, ikke? Lad os se. Walkout. Kom nu. Inform. Walkout. Hvem er Walkout? Hvem er det? Hradecki. Eller hvad fanden hedder han, ikke det? 85 i år. Det er faktisk fint nok. Det er faktisk udmærket godt. Jo, ham kan jeg faktisk bruge på mit hold. Jeg har ikke rigtig nogen målmand. Så mit hold der er lidt ja, lidt mærkeligt. Men ja. Næste pakke. Ingen walkout. Heller ikke board. Der er noget blot her. Det er sådan noget Libertadores. Et eller andet. Jeg ved ikke hvad det hedder. Lad os se. Nå, ham er vi allerede. Skal vi håbe han er. Ja, han er tradable. Vi lister ham bare til minimum coins. Det er lige 50 coins mere. Wow, lag. Okay. Venstre tommelfinger. Kom så. Kom nu med en walkout. Ikke walkout. Der er heller ikke board. Det er det der igen. Hvor er det tørt. Skal vi se, der kan jo gemme sig noget bag det her, tror jeg. Okay, det er 2 untradable. Eller 2 duplicates. Begge to untradable. Wow, trist. Nosepack igen. Lad os se om den gør det bedre den her gang. Kom så med en walkout. Ikke walkout. Heller ikke board. Kan det være noget vi kan bruge sådan? Nej. Henderson. Ikke lige det bedste. Nå. Aller sidste to spil guldpack. For den her pack åbning. Lad os se. Kan det være en walkout? Kan det ikke. Og det kan heller ikke være brugt. Nå. Gutter, det var faktisk fint nok. Vi fik en inform walkout. Noget Thiago Silva. Og ellers bare nogle 82 rated og 83. Okay, vi får ham igen. Så nu er det til de lidt mere sjove pakker. Vi har 10 styks. Og jeg tænker, at vi åbner pakke nummer 5. Så det er 1, 2, 3, 4, 5. Det er så her. Og så hvad åbner vi med? Det må jeg ikke vide. Men jeg åbner sådan her. Lad os se, kan vi skrabe nogle walkouts hjem? Der er ikke den første, men det er selvfølgelig board i dem alle sammen, så
Korea, tror jeg, han har. Ja, det gør han også. 81 rated. Det er en rigtig dårlig start, men det kan jo kun blive bedre. Så ja, lad os prøve sidste pakke. Eller den bæreste pakke hedder det. Med venstre tommelfinger. Den virker altid. Ikke også, gutter? Til ikke at få noget godt. Åbenbart. Nå, Kroatien. CDM. Brozovic. Okay, 84 rated. Det er faktisk er en 84 rated. Hvorfor er han der er jo ikke noget på hans kort, der vil gøre ham 84 rated. Fair nok. Det er ikke mig, der bestemmer. Forreste pakke prøver vi også. Se om der er noget bedre end den. Lad os se, kan vi få en walk-up? Ah, det kan vi ikke. Kom nu. Men de er et eller andet. Argentinsk højre wing. Messi, no, no, no. Messi, Messi. Ah. Ocampos. Kunne vi ikke lige have fået en Messi der? En Messi, en Ronaldo, en Neymar, en Mbappe, sådan noget der. Det kunne være så lækkert, en Van Dijk også. Bare alt vil være godt. Ikke walkout. Kan vi ikke lige snakke med walkout? Spansk CM. Saul Kuke. Marcus Lodden. Okay, det var så helt forkert det der. Marcos Llorente. Okay, 6 pakker tilbage. Tager en... Skal vi tage en no-look? Jeg tager en no-look. Lad os håbe. Please, kom her. Please, vær mod. Det er selvfølgelig bort, det der altid. Please, vær mod. Det lyder ikke sådan. Jeg kigger. Ah, mig selv. Jeg tror, jeg laver en no reaction pack, gutter. Den plejer også at være sjov. Så ingen reaktion. Ligger bare controlleren, og så reagerer jeg ikke. Pjanic. Pjanic. Okay. Okay. Okay, Pjanic. Nå, det var der ikke så meget i. Altså, så 85 rated, så er det fint. Vi prøver den næste pakke her. Lad os se. Kan vi ikke lige få en walkout snart? Jeg tror, det kommer i den her. Nope. Sikkert en 81 rated, det her, tror jeg. Altså, det er ham der igen. Nej, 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 nej. Jeg vidste bare, det ville være en 81. Nå. Jeg kan så komme den der vej. Okay. Jeg prøver at kigge væk igen. Og så... håber jeg, at vi kan få noget godt. Please, kom nu. Bare en walkout. I det mindste. Please, bare en walkout. Please, bare en walkout. Lad os se. Kom nu, kom nu, kom nu. Hvad kan det være, hvad kan det være? Er det noget? Jeg kan ikke rigtig høre det. Jeg tror ikke, det er en walkout. Det er pitsel. Åh, fuck. Okay. Så er sidste pakke, hvor vi kigger. Og det gør vi nu. Vi kigger stadig nu. Og så sidst bak, så har vi en no look. Der er simpelthen walker. Der er simpelthen walker. Gutter, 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 gutter. Come on. Tysk. COM. Hvem er det? Müller. Oh my god. Det er fucking Müller. Jeg var lige ved at sige, det er fucking Reus. Men det tror jeg ikke, det var. Så det var Müller. Nå. Vi fik en walker. Fint nok. Vi prøver en... Nosepack no look. Nosepack no look. Kom så. Jeg håber på en walkout igen. Kom nu, please. Jeg kan ikke se det. Kom on, kom on, kom on, kom on. Et eller andet godt, et eller andet godt, et eller andet godt. Please, gutter. Jeg kigger. Kolarov. Det var ikke... særlig kønt det der faktisk. Nå. Hvis vi lige kan kigge, hvad har vi fået? Vi har ikke fået noget særligt specielt. Vi fik nogle walkouts, noget lidt. Åh, vi fik faktisk en ny målmand til mit hold. Og ja, mit hold det er sådan lidt sådan lidt, det ser lidt mærkeligt ud. Men og især min højre side her.
det skal skiftes ud, men jeg har ikke lige coins til det lige nu, så vi venter lige til der kommer rewards, og indtil der kan vi lige bytte ham ud. Radeski, okay, han er faktisk fint nok, han er udmærket. Ikke dårligt. Lad os se, han er også, ja, han er faktisk fint nok. Det kan jeg godt lide, så jeg håber jeg kan bytte de her tomme ud med et eller andet grineren. Så ja, og ja, indtil at der sker noget nyt, så på kanalen her, så vil jeg sige tak fordi I så med. Det var alt hvad jeg havde for denne video. Hvis I vil se mere af sådan nogle pack-openings her, så må I meget gerne smide et like og skrive en kommentar, hvis I har noget og på hjertet, som I gerne vil skrive med. Eller kom herud, hvad hedder det. Så ja, tak fordi I så med. Det var alt for denne gang. Hej hej.